Jeg vil gerne lave æbleskiver uden mælk. Og grunden til det er, at der i dag er mange, der ikke kan tåle mælkeprodukter i maden. Den æbleskiver er produceret af mel, sukker, lidt salt, æg og så sojamælk i stedet for almindelig mælk. Jeg vil starte med at hælde sojamælken op i skålen. Og så skal der 4 spiseskefulde æg i de 2 dl sojamælk. Og der tager jeg lige et par æg og slår ud. Slår det sammen. Prikker lige æggeblommen i stykker, så slår det sammen med en gaffel. Så er det nemmere at måle mængden op, som jeg skal bruge her. Det er svært at fange på skeen her. Og det er som sagt 4 spiseskefulde. Sådan der. Og der skal jeg smule salt i. Ikke mere end lige sådan en kvart teskefuld. Og 2 teskefulde sukker. Så har jeg 2 dl mælk her, som jeg så rører ud i dejen her. I andre æbleskiveopskrifter, der er der jo både kardemomme og forskellige andre krydderier i. Det kunne man vel også vælge. Det kan man sagtens gøre her, hvis man gerne vil have det til at smage lidt mere eksotisk med lidt kardemomme. Eller vanilje kunne også godt bruges. Så er dejen pisket glat og klar til brug. Og den må også gerne stå og hvile nogle halv times tid. Så den melen sætter sig, så er den nemmere at bage. Så har æbleskivedejen stået i køleskabet i en times tid, og er klar til at blive bagt. Da det er æbleskive uden mælk, lavet på sojamælk, det vil sige laktosefri, så vil vi også stege i olie. Jeg har en varm pande her, kommer en lille smule olie i bunden af hullerne. Det skal jo ikke være ret meget. Nej, bare nogle, det svarer til en teskefel cirka, ikke? En lille teskefel. Nu kommer jeg lige herover. Og den dej, den er jo helt anderledes end en normal æbleskivedej, ikke også? Tynd og løbende, den er ikke rigtig så, altså, for først er ikke så meget mel i forhold til væske, som der er i de traditionelle æbleskiver. Og vi må jo tilstå, at vi har ikke prøvet at lave den her, før vi gør det nu. Nej, det er det, der og vi snakkede lidt om, at man kunne måske godt putte lidt æggehvide i, for eksempel, for at gøre den lidt stivere. Ja. Der er lidt æg i selve dejen, men det er ikke meget. Og det gør også, at den er lidt sværere at styre. Og så skruer jeg ned på svag blus, fordi dejen er meget kompakt. Det vil sige, at den skal bage i længere tid. Så at man skal ikke have for meget blus på, så bliver de for sorte, inden man når at få dem gennembagt. Og man vil også gennembage dem færdigt i ovnen, da det tager lidt længere tid at få sådan en mere kompakt dej og bagt. Så hvis vi sætter dem i ovnen de sidste 5-10 minutter, så er den helt gennembagt. Men ellers skal de vendes på samme måde, som de traditionelle æbleskiver. De ser faktisk flot ud nu her. Nu er det egentlig hang lidt fast her. Prøv lige at komme en lille smule ekstra dej i, så man på den måde lige kan gøre dem en lille smule mere fyldige. Den måde, man så kan tjekke på, om de er ved at være klar, det er jo så, at man kan prøve at stikke i dem. Tag med en strikkepind eller et træsbyde lige stikke igennem, og hvis man kan se, der sidder en lille smule klæber i dej på selve pinden, så skal de have noget mere. Og hvis den bare bliver lige så fint igennem, uden at den afsætter spor dejen, så er æbleskiven færdig. Og den olie, du stegte i, det var jo så en neutral olie, ja, for at det ikke skal tage smag. Ja. Olivenolie ville give for meget smag fra sig, så den ville helst vindrukanolie eller rapsolie eller majskimolie kan også godt bruges. Men ikke noget, der sådan smager i retning af olivenolie.
Sådan her. Og så skal de i ovnen? Hvor varm ovnen er? Så sætter dem i 5 minutter i ovnen med ca. 180 grader. Og de skal simpelthen bare lige bage færdigt? Ja.